Jamen, jeg siger tak for ordet. Er det ikke det, man siger i Forenings Danmark? Og jeg har ovenikøbet den fantastiske udgangspunkt, at vi er 10 minutter før planlagt. Så jeg har masser af tid til at underholde. Så jeg lover, at kl. 10.00, så skal I nok få kaffe. Det, jeg er blevet bedt om, er at holde et oplæg, som både skal være forskningsbaseret og samtidig også gerne lidt provokerende. Men før jeg begynder at smide rundt med arvesølvet, så synes jeg, at jeg har grund til lige at komme med et par lykønskninger. For det første, som vi hørte, en lykønskning til Vejle Centralbibliotek med de 100 år. Selvom min research tyder på, at Holbæk faktisk kom lidt før end Vejle. Og det er jo vigtigt i de her sammenhænge, det vil jeg vende tilbage til flere gange, at noget meget centralt ved folkebibliotekerne er, at der er tale om en lokal selvstyredel, som vi faktisk kan gøre noget ved. Mit andet lykønskning skal så gå til Danmarks Biblioteksforening. Jeg synes, det er fantastisk imponerende, at man siden 1905 har været i stand til at holde sig uden for kommunernes landsforening. Hvordan det kan lade sig gøre, det tror jeg, vi kræver lidt mere forskning. Men når jeg synes, det er vigtigt, så er det selvfølgelig fordi, den bølge, vi har været igennem med fusioner på alle mulige planer i det lokalpolitiske og lokaldemokratiske, er ikke nødvendigvis altid en god ting for det, jeg skal tale om, nemlig den civiliserende offentlige samtale. Så vil jeg også sige tillykke til alle dem, der er mødt frem. Det er meget sjældent, man får lov til at tale til så mange lokalpolitikere på én gang. Tak for det. Nu er I jo nyvalgte eller genvalgte, så I har faktisk 3 år til at gøre noget, så mit succeskriterium vil være, at nogle af jer får lyst til at gå hjem og gøre biblioteker og kulturområdet til mærkesagen i de kommende 3 år. Ikke kun fordi det er vigtigt, men også fordi meget tyder på, at på en række af de andre områder, der har både regeringen og EU og alle de andre bestemt for jer. Men her er faktisk et område, hvor I kan gøre en forskel. Så med de ord vil jeg tage fat på mit emne, og provokationen ligger jo lidt i at sige, at vi taler i disse år meget om sociale medier. Sådan noget som Facebook, YouTube, Twitter. Min pointe vil være, at for det første er disse medier ikke nødvendigvis sociale, og for det andet så er biblioteket på mange måder meget mere socialt medie, når det kommer til stykket. Og min baggrund for at udtale mig skråsikkert om emnet, er for det første, at jeg som første generations akademiker skylder biblioteket meget en stor tak. Hvis det ikke havde været for biblioteket i Brørup og senere i Viby, så havde jeg næppe stået her, i hvert fald ikke med professorringen på. For det andet har jeg igennem et langt liv studeret medier på mange forskellige områder. Jeg har faktisk skrevet doktordisputat med titlen Smitsomme sygdomme i dansk journalistik. Og den handler både om smitsomme sygdomme og den måde, journalisterne smitter hinanden. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. Journalister er ligesom lemminger. De lever i store flokke. For eksempel på Christiansborg er der faktisk 180 medlemmer af presselogen. Det vil sige, at de kan sådan at sige mandsopdække hver af de folkevalgte. Og de har en tilbøjelighed til at begynde at løbe. Det vil jeg lagt mærke til. Løbe fuldstændig uhæmmet, og selvom de kommer til afgrundens rand, så fortsætter de fuldstændig halsbrækkende. Og det, man løb efter i går, det er helt uinteressant i morgen, så løber de den her vej i stedet for. Så medier er på mange måder en meget, meget vigtig del af det politiske system. Men som en tidligere amtsborgmester i Vejle, Erling Tidemand, sagde, det er forfærdeligt med medierne, de har alt for stor magt. Men det gør måske ikke så meget, for det er kun politikerne, der lader sig påvirke. Og det tror jeg faktisk er en god pointe. Det, som vil fremgå af mit oplæg her, det er, at medierne, vi får flere og flere nyheder, og det går ind af det ene øre og ud af det andet øre. Danskerne har et fantastisk veludviklet bullshit-filter, som gør, at de faktisk er i stand til at koncentrere sig om deres eget bøvl. Og det vil sige, at når I er på fjernsynet, kan I være helt sikre på, at de kan kun huske, om brillerne sad skævt, eller om slipset var knappet lidt forkert. Så har jeg også 2 helt konkrete ting med, som jeg taler ud fra. Jeg har sammen med Stig Andersen fra Gyldendal skrevet en lille bog, hvor vi har prøvet at vende perspektivet. I stedet for at se fremad, så har vi prøvet at forestille os, hvordan Danmark ser ud i år 2020. Og så har vi set tilbage på, hvordan vi dog kom derhen.
Og et af de emner, der er taget op i bogen, som jeg ikke selv har skrevet, men som er skrevet af den tidligere formand for Biblioteksstyrelsen, Jens Thorhauge, den handler netop om bibliotekerne som det, han kalder for ansvarssamfundets motor. Det er en meget spændende artikel, den er hurtigt læst, så næste gang I kommer på biblioteket, så lån bogen, hvis de altså har haft råd til at købe den. Det er jo ikke sikkert, men så kan man jo gøre noget ved det. Den bog inspirerede mig så til at arbejde videre med spørgsmålet om det, man kunne kalde for det her ansvarssamfund. Andre kalder det for civilsamfundet, nogle kalder det for tredje sektor, nogle kalder det for frivillighed. Jeg mener, at det helt centrale er i virkeligheden den her offentlige civiliserende samtale, og det er det, jeg vil vende tilbage til. Og der har jeg så selv sammen med Gitte Meier skrevet en lille bog, der hedder Civilsamfundets ABC, som jeg vil anbefale alle at fordybe sig i, hvis de har lyst, efter jeg har brugt en halv time om lidt. Så meget om det gode. Hvad er det så? Hvorfor skal vi overhovedet bekymre os? Går det egentlig ikke meget godt med bibliotekerne? Og med medierne for den sags skyld? Man kan sige det på den her måde. I gamle dage havde vi massemedier. Vi sad alle sammen og så den samme tv-avis. Vi talte om det næste dag på arbejde. I dag har vi bare en masse medier. Men er det ikke meget godt? Er det ikke godt, at konkurrencen på det her område har udvidet sig? Jo, kan man sige. Problemet er bare, at der kommer til at mangle sammenhængskraft. Vi mangler i virkeligheden et eller andet form for dagsordenssættende, noget fokuserende, hvor der er tid til at fordybe sig og komme i bund med noget. Noget af det handler selvfølgelig om medierne, noget af det handler også om virkeligheden. På mange måder har vi manglet, hvis jeg skal være lidt grov, den kolde krigs klare opdeling mellem øst og vest. Jeg er helt klar på, at hvis der sker noget på Krim, jamen så vil der også ændres noget på det her område. Når det her har betydning for bibliotekerne, så er det fordi, en masse medier betyder en masse udgifter for bibliotekerne. Man har væltet en masse opgaver over på, og det betyder jo alt andet lige, at materialekontoen er blevet sat under voldsom pres de fleste steder. Og hvis man ikke er i stand til at prioritere, så går det meget ofte ud over personalekontoen. Jeg vil bare minde jer om, at siden 1995, der har man halveret antallet af biblioteksfilialer. Det behøver ikke at være dårligt, men jeg tror, vi har nået en smertegrænse, og det er i hvert fald her, vi er nødt til at tænke over, er det mere materiale, er det flere materialer, eller er det faktisk mere fordybelse og tid til at bruge dem, der vil være det væsentligste i de næste 3 år. Vi har nemlig aldrig haft så mange data, som vi har i dag. Der er så mange kilder at øse af. Problemet er, at de færreste af os kan finde rundt i dem. Så det, der bliver bibliotekets store udfordring, det er at hjælpe herre og fru Danmark til faktisk at finde nålen i høstakken. Så mit råd vil være, brug færre penge på at købe det samme på mange forskellige biblioteker rundt omkring, men sørg for, at der bliver råd til at finde det. Sådan som det er i dag med bibliotek.dk og den indbyrdes sammenhæng, så kan materiale fremskaffes på meget, meget hurtig basis. Så kan man bruge pengene til, så at sige, at skabe den samtale, det rum omkring brugen, og finde nålen i høstakken. Vi har nemlig aldrig haft så effektive måder at søge på. Og jeg tænker ikke kun på Google, men også mere generelt på måder at finde frem til den oplysning, vi gerne vil have. Men vi skal huske, at det ikke er alle danskere, der er i stand til det. Det vi får er det, der hedder the digital divide, altså et gab imellem dem, der kan meget på de digitale medier, og dem, der til gengæld bliver fortabt på de digitale medier. Og her spiller bibliotekerne en kæmpe stor rolle, fordi det er det eneste sted, hvor herre og fru Danmark kan gå ind direkte fra gaden, tale med en person, få en personlig samtale, og dermed få løst et informationsproblem, for eksempel at finde ud af kommunernes fuldstændig håbløse hjemmesider, og den form for uhøflig selvbetjening, som man bilbyder os alle sammen. Altså, et eller andet sted bliver her en kæmpe og meget, meget belastende opgave for bibliotekerne. Der bliver flere og flere afhængige af det her, og der bliver færre og færre, der kan finde ud af det. Så min samlede konklusion er, på engelsk, at selvfølgelig er materialer, altså content, indhold, det er vigtigt. Men endnu vigtigere er det at få brugt det på en kvalificeret, fordybende og helst også en forståelig måde. Og derfor er konversation eller samtale, det er simpelthen ikke bare vigtigt, det er altafgørende for det danske demokrati. Og der tænker jeg både på den
mikrosamtalen, altså samtalen mellem borgeren og bibliotekaren eller en anden kyndig på det her felt. Jeg tænker også på den samtale, som man som låner for eksempel af et materiale har med materialet. I virkeligheden indgår der jo i læsningen for eksempel en meget stærk indre dialog med forfatteren. For det tredje, den samtale, som man kan forbedre i forhold til venner og bekendte arbejdskammerater på grundlag af det, man har læst og på anden måde studeret fra biblioteket. Og endelig kommer vi så til den store offentlige samtale, som er helt afgørende for vores demokrati. Vi mangler simpelthen produktudvikling af den måde, vi holder møder på, den måde, vi taler med hinanden om det almene, og den måde, vi for eksempel diskuterer politik på. Det vi er i gang med, mener jeg, og det mener jeg faktisk alvorligt, det er stille og roligt at få gjort politik til en tilskuersport. Altså til et sted, hvor man kigger på de her folk, der tæer sig inde på Christiansborg. De optræder døgnet rundt på TV2 News, og så kan folk derude bare se ind tilbage og sige, åh, nu mobber de hinanden igen. Vi har simpelthen brug for et rum, hvor politik bliver en del af hverdagen. Ikke som partipolitik nødvendigvis, men som en måde at beskæftige sig med de almene emner, og ikke bare det, der handler om mig. I den sammenhæng har vi en lang dansk tradition, både i foreningslivet, som også trænger til en grundig hovedrengøring, det kan vi tage på et andet møde, men også generelt det, man kunne kalde for det talte ord, som jo går helt tilbage til Grundtvig, og som også andre senere, for eksempel Hal Koch, som jeg ved, I skal høre om senere, har gjort rigtig meget ud af. Så den samtale, det er den, jeg mener, biblioteket er sat i verden primært for at varetage. Så skidt med, om de ikke får købt den sidste nye adgang til en eller anden database, eller får købt den sidste kriminalroman af et eller andet svensker. Det går nok alt sammen. Så kan man spørge, jamen behøver vi det, når vi har alle disse såkaldt sociale medier, som amerikanerne meget sødt kalder weapons of mass distraction. Fordi det, der jo skabes gennem sociale medier, det er en kæmpemæssig afværgemanøvre. Altså, hvor folk går rundt, i stedet for at tale med hinanden, så går de rundt sådan her, hvis I har lagt mærke til det. De fleste af os er blevet enormt fokuseret på en eller anden dims, som vi har i hånden. Giver det mere socialitet? Ikke nødvendigvis. De sociale medier er også karakteriseret ved, at man kan optræde, i hvert fald i mange af dem, under falsk navn. Mænd kan optræde som kvinder, voksne som børn. Er det socialt? Hvis det er socialt, er det så socialt i den forstand, at det er samfundsmæssigt socialt, altså civiliserende? Det behøver det ikke at være. Langt de fleste sociale medier er i virkeligheden private og intime i deres udgangspunkt. De kommer altså ikke ud og debatterer det offentlige. Plus at der er tale om lukkede fester. Man skal være inviteret. Det vi altså her får, er en hel masse lukkede rum, hvor man tilsyneladende taler rigtig meget med hinanden, bruger rigtig meget tid på det, men til gengæld vender man så at sige ryggen til det store fællesskab, til den store samtale, til det man kunne kalde for sammenhængskraftens Danmark. Her har bibliotekerne rigtig meget at byde på, som et supplement, men også som en slags indirekte markering af, at der er andre måder at kommunikere socialt på. For det første så har bibliotekerne den fantastiske evne, at de netop kan offentliggøre det private, uden at det bliver intimt. Her kan man diskutere med udgangspunkt i litteratur eller andre materialer i princippet et hvilken som helst emne. Både med hinanden og med professionelle. Og for det andet, så har man den enorme socialitet i bibliotekssammenhængene, at her bygges der netop bro. Når du går på biblioteket, så møder du ikke kun dem, du kender i forvejen. Det er faktisk meget sjældent, du kender dem eller møder dem. Det gør du på Twitter og på Facebook. Her møder du faktisk nogen, du ellers aldrig ville møde i dit lokalsamfund. Og det vil sige, muligheden for at lave brobygning og forskellige former for netværker og fællesskaber er kæmpestor, hvis vi vil bruge det til noget. Men prøv at se, hvordan bibliotekerne er indrettet i dag. Signalerer de det som deres kerneydelse? På vejen herover, der stoppede jeg i Kolding. Og hvis man går ind til deres centralbibliotek, der ligger lige ved stationen, jeg skulle vente, jeg skulle til Brørup, det gør man altid der, det er enormt kedeligt. Så jeg gik ud og kiggede. Det første, man ser i Kolding Bibliotek, det er sådan en kæmpestor maskine.
der ligner sådan noget fra Chaplins moderne tider, hvor der står en bibliotekar med ryggen til og sørger for, at bøgerne de kører sådan på sådan et bånd, og så kører de sådan op, og man siger, hvor fanden bliver de af? Det er et enormt signal at sende til borgerne og sige, her er I altså på vej ind i en maskinhal. Jeg tror, vi er nødt til at indrette det her rum som et samtalerum. I gamle dage, der var det jo sådan, at bibliotekaren sad hen i hjørnet og sagde, shh, shh. Det har de opgivet. Altså, de fleste biblioteker er støjniveauet væsentligt højere. Men er det samtale, eller er det telefonsnak, eller hvad er det, der foregår? Jeg tror, vi bliver nødt til at tænke på biblioteket også fysisk som et socialt medie. Så er der den anden meget centrale ting. Styrker nyhedsmedierne den civiliserende samtale? I det her tilfælde kan I se, at avisen herovre giver anledning til i virkeligheden verdens ældste sociale medie, rygtespredning. I virkeligheden den eneste effektive kommunikationsform, der findes i verden. Det er desværre ikke særlig studeret. Jeg har forsøgt i flere omgange at få virksomheder og kommuner til at lægge ryg til et forskningsprojekt, som skulle hedde uformel kommunikation, rygtespredning i praksis. Alle synes, det er et rigtig spændende projekt, men de synes, man skal bruge nabokommunen i stedet for. Det er meget bedre. De er meget bedre til det derovre. Så pointen er, når vi får rigtig mange, altså en masse medier, så får vi også en masse forskellige samtaler, men de foregår på den her måde i smågrupper. Og det er ikke altid verificeret, det der bliver sagt. Det er ikke altid sådan, at rygter bliver sandere, jo længere de løber, skal jeg helt til at sige. Det er forskningsmæssigt velbelyst. Så det, vi har brug for, og her kommer biblioteket ind igen, det er et sted, hvor folk kan gå hen og sige, jamen er det sådan? Er det virkelig rigtigt, at volden er stigende i samfundet? Nej, det er det faktisk ikke. Er det faktisk sådan, at vi har det og det problem, som journalisterne blæser totalt ud af proportion, så er der et sted, vi skal kunne gå hen og få at vide, hvad er op og ned, hvad er rigtigt og forkert. Så bibliotekets rolle, civiliserende, er også en gang imellem at ligesom række hånden op og sige, hov, hov. Hov, hov, nu løber i virkeligheden vores fordomme med os. Vi mangler i virkeligheden en instans i den offentlige debat. Jeg har sådan prøvet at kalde den noget forskelligt, men jeg er kommet frem til, at den skal hedde det ubekvemme standpunkt. Det vil sige, der hvor man kan gå hen og få at vide, at det er faktisk ikke rigtigt, det alle de andre går og siger. Altså, at rygter skal dementeres på en kvalificeret måde. Og der er det klart, at biblioteket har nogle muligheder som en slags vidensbank, hvor man kan gå hen og få at vide, jamen er det faktisk sådan, eller hænger det faktisk sammen på en anden måde, end en masse medierne går og fortæller os. Fordi, og den her kan I ikke læse, men I kan få den bagefter, når I kan gå på hjemmesiden, hvor vi vil lægge de her slides ud, så kan I se, at tidsfaktoren, massemedierne er en tidrøver. I 1950, da jeg blev født, der brugte den gennemsnitlige dansker ca. 30 timer på medier om ugen. I år er vi over 80 timer, og selvfølgelig er noget af det multitasking, som det hedder. Men prøv lige et øjeblik at tænke tilbage. De er, der kan huske det. Jeg kan sige, der sidder en derovre, som jeg i hvert fald har gået i skole med. I 1950, der havde vi 388 dagblade og én radiokanal. Fjernsynet var ikke introduceret i Danmark endnu. Og radioen, den sendte fra klokken 7 om morgenen til klokken 24 om aftenen. Så spillede de Kong Christian stod ved højen mast, og så rejste alle danskerne sig op, og så gik de i seng, og så var der ingen nyheder før klokken 7 næste morgen. Prøv lige at forestille jer det. Der var ingen nyheder før klokken 7 næste morgen. I dag får vi nyheder døgnet rundt, og vi bruger en rigtig, rigtig, rigtig meget tid på det. Men bruger vi det til noget? Det er det, der er spørgsmålet. På CBS laver vi med jævne mellemrum en analyse af hele nyhedsflowet. Vi startede med det i 1999, og der identificerede vi 32.000 nyheder i en typisk uge. Vi vælger en uge i november, uge 46, fordi det er en sådan rigtig almindelig uge, hvor Folketinget er inde, og der sker normalt ikke noget. Der er bogforum, det er det eneste, der så at sige sker hvert år på det tidspunkt. Og så er der kommunalvalg cirka hver fjerde år. Så det springer vi over, fordi der kan man ikke styre noget som helst. Der taler folk om mærkelige ting, som de slet ikke taler om resten af tiden til gengæld. Det er meget interessant. Det er meget interessant. Men i sådan en typisk uge, i den seneste undersøgelse, der er vi oppe på over 75.000, og vi har faktisk holdt op med at kunne tælle, fordi hvor holder det op? Det, der ligger på Toyotas hjemmeside, ligner også nyheder. Vi får nyheder hele tiden.
Og samtidig er det jo ikke blevet flere til ligesom at reflektere over nyhederne. Det vil sige, at vi er ved at drukne i en kakofoni af web, og samtidig har vi mindre og mindre tid til at drøfte det her på en kvalificeret måde. Det giver sig udslæt i, at folk simpelthen lukker af for nyhedsstrømmen. Det er meget interessant. Samtidig med, at vi analyserer, hvor mange nyheder der er, så laver vi en rullende gallupundersøgelse til danskere, et repræsentativt udsnit, som vi spørger meget simpelt, hvad bruger I egentlig nyheder til? Det vil sige, at vi ringer op til dem. Jeg gør det ikke selv, jeg har folk til det. De ringer op til nogle folk, og så siger de, goddag, jeg ringer fra X. Er der inden for de sidste 24 timer, er der så sket noget, som de synes er særlig væsentligt eller relevant? Hallo? Er der nogen? Langt de fleste danskere er ude af stand til spontant at fortælle om en eller anden begivenhed. Selvfølgelig i dag, fordi vi har det der over i Rusland, så er der nok nogen, der vil nævne det. Men en ganske tilfældig nyhedsuge, så skal man lige tænke sig om, hvad var det egentlig? Hvad er det egentlig, der er sket? Derfor har vi to yderligere spørgsmål, vi stiller, før vi begynder at tælle på det her. Vi siger, det behøver ikke at være noget, de selv har oplevet. Det kan være noget, de har hørt i radioen, eller set i fjernsynet, eller læst i avisen. Så kommer der lidt flere med. Men selvom vi tager et tredje ting, hvor vi sådan lidt mopset siger, er der virkelig ikke noget? Har de virkelig ikke noget, de synes? Så er det sådan, at i 1999, der var der 51% af de adspurgte, der kunne nævne to eller flere begivenheder. I 2008, som er sidste gang, vi har stillet det her spørgsmål, der var der kun 25%, der kunne nævne to eller flere begivenheder. Og i den anden ende har vi så marginalbrugerne, som ikke kan nævne én eneste begivenhed lokalt, regionalt, nationalt eller internationalt, som de synes er væsentligt eller relevant. Det var der i 99, der var der 26%, som ikke kunne nævne nogen. Det er steget nu til næsten halvdelen af danskerne. Nyhedsstrømmen går ind af det ene øre og ud af det andet øre, mine damer og herrer. Det er sgu tankevækkende. Samtidig med, at mængden af nyheder stiger, og de to ting har formodentlig noget med hinanden at gøre. Fordi i gamle dage, hvor der kun var én TV-avis, så var vi sgu nødt til at se den. I gamle dage, hvor der var to lokale dagblade, der var vi nødt til at holde enten Socialdemokraten eller den borgerlige, for ellers kunne vi ikke være ordentlige borgere. I dag behøver vi ikke engang skamme os over, at vi ikke følger med i nyhedsstrømmen. Det er sgu tankevækkende. Så er der 25%, jeg har godt set, der var en derovre, der sagde, hvor fanden er de sidste 25? Og de er selvfølgelig det, vi kalder nyttebrugerne. Det er stort set konstant. Vi er ved at opbygge samtalegrupper, som er meget interesserede i én bestemt ting. Hvis man for eksempel har aktier i Vestas, så interesserer man sig rigtig meget for, hvordan vinden blæser. Hvis man er frimærkesamler, så interesserer man sig rigtig meget om, at de bliver afskaffet, osv. osv. Det vil sige, at vi har en masse små communities, som interesserer sig for sig selv og hinanden, men i virkeligheden ikke for resten. Så vi er ved, i samtidig med, at vi har fået en nyhedseksplosion, så er vi ved at få en total opsplitning. Jeg kalder det for en centrifugering af den offentlige samtale. Vi taler alle sammen hele tiden, vi snakker hele tiden i mobiltelefonen, men vi taler ikke om den offentlige samtale. Vi forholder os ikke til et fælles sigtepunkt. Det er så goddag interessant. Vi har med andre ord det, man kunne kalde for Google-paradokset. Vi har aldrig haft adgang til så meget information, og det har aldrig været så svært at finde en fælles, hvad skal vi sige, dagsorden at tale ud fra. Så vi har kakofoni globalt, og vi har en masse lokale behov, som ikke bliver tilfredsstillet på kommunikationsområdet. Hvad betyder det for folkebibliotekerne? For mig at se, så betyder det først og fremmest, at vi er nødt til at finde ud af, hvad vi vil med den her institution. Folkebibliotekerne har det lidt ligesom folkeskolen. Hvis der er noget, vi ikke rigtig kan finde ud af, hvad vi skal gøre med, så smider vi den derover. Seksualundervisning og integration. Altså en hel masse opgaver, som bliver væltet over, og så forventer man, at det skal løses inden for den ramme, man har. Selvfølgelig skal bibliotekerne låne bøger ud. Det er klart. Ellers er det ikke et bibliotek. Men behøver det at være bemandet? Det er jo det, der er den helt store spørgsmål. Og der er mit svar, ja, ikke for min skyld. Jeg kan sagtens klare et ubemandet bibliotek, fordi jeg kan godt selv søge på nettet, og jeg har det egentlig fint ved at kunne komme derop efter arbejdstid og låse mig ind på mit sygesikringsbevis. Men grunden til, at der skal være bemanding, det er, at man ikke bare udlåner ting. Man et eller andet sted skaber også en rådgivning,
især for dem, der måske ikke er så dygtige til at finde det, de har brug for. Skal der være showroom for film- og musikbranchen? Ja, det står i loven, det skal der. Men er det egentlig det, som er hovedproblemet? Er det egentlig det, vi skal bruge pengene til? Var det ikke vigtigere, at vi et eller andet sted fik skabt en eller anden form for ramme for den almene samtale? Jeg synes personligt, og det er ikke forskningsbaseret, så det kan I se bort fra, det er rent smagsdommeri. Jeg synes, der er gået lidt for meget eventmageri i bibliotekerne. Jeg synes, de løber lidt for meget efter, nu skal vi være en del af det unge og det nye, vi skal i kontakt med nogle målgrupper, som I virkelig ikke rigtig har lyst til at komme hos os alligevel. Og samtidig har man en tilbøjelse til, synes jeg, at glemme de brugere, som faktisk har et behov. Så der går event i den på den ene side, og på den anden side, så får vi den der interessante, meget interessante tendens til, at man vil, så at sige, i kontakt med dem, der allerede er tabte. Det synes jeg er et problem. Og jeg mener, at det vigtigste i samtalen, det er jo at finde ud af, hvad skal man for eksempel ikke lave på biblioteket? Det vil være et af de politiske udspil, som jeg tror, man med fordel kunne føre. Hvad er det, man ikke skal lave på biblioteket? Eller sagt på en anden måde, hvordan prioriterer vi de knappe ressourcer og undgår, at det bliver til eventmageri på den ene side, og så en eller anden form for servicestation på den anden, hvor man så at sige står til rådighed for den enkelte borger, men ikke nødvendigvis for borgerne som helhed. Fordi det er jo den anden opgave, biblioteket vil få i fremtiden. Alle de gamle, der ikke kan finde ud af at komme digitalt, de har kun et sted at gå hen reelt. Det er på biblioteket. Det vil sige, at borgerservice vil formodentlig brede sig mere og mere. Og det er selvfølgelig en vigtig del af samfundet, men det er ikke en vigtig del af den offentlige samtale. Det er noget andet. Så I skal finde ud af, hvad I vil med det her. Og det, mine damer og herrer, det er et politisk prioriteringsspørgsmål. Og det behøver ikke at være det samme på Nørrebro og i Viby eller i Brørup. Det er jo her, hvor det kommunale selvstyre faktisk har en mulighed for at gøre en forskel. Så her kan I faktisk gå hjem og blive rigtige folkevalgte. Faktisk gøre noget, som ikke ville kunne ske, hvis I ikke havde været til stede. Så vidt jeg kan se, så er der tre forskellige udviklingsmuligheder, man kan gå. Og man er nok nødt til at finde et kompromis på god dansk vis imellem dem. Der er det kommunale eller kommunalpolitiske perspektiv, som hedder budgetter er budgetter, og budgetter skal holdes. Jeg tror ikke, der kommer relativt. Jeg tror ikke, der kommer flere ressourcer til den her sektor. Måske nok til kultursektoren, men det er jo sådan, hvis vi i det her lukkede kreds skal være helt ærlige. Så hver gang der gives en krone til kulturen, så snupper idrætten jo altså hovedparten af det. Og hvorfor gør de det? Det gør de, fordi de er velorganiserede. Og fordi de dermed jo har vælgertilgang. Der er bibliotekerne tilbøjelige til at tabe. Selvom I har den her fine biblioteksforening, så er den jo ikke folkelig, hvis jeg må have lov til at sige det. Og det vil sige, at i budgetkampen, der taber I til idrætten. Der taber biblioteket til idrætten. Det er okay. Jeg tror egentlig godt, man kan drive bibliotek på lavere budgetter. Jeg vil heller ikke have genoprettet alle de filialer, der er nedlagt. Og jeg synes egentlig også, det er fint, at nogle af dem, så at sige, er ubetjente. Det væsentlige er bare, at man får koblet det sammen med det næste. Fordi hvis materialekontoen så æder alle de penge, man ikke har, så får vi et problem. Det vil sige, man skal overveje, skal biblioteket have alle mulige og umulige medietyper? For de vil eksplodere. Altså på nettet vil der være ubegrænsede muligheder for apps af enhver form osv. Er det virkelig rigtigt, at biblioteket skal have alt, hvad der bare ligner en medieform? Og så det tredje, som jeg synes er det, man glemmer i farten. Det vigtige er samtalen, det civilisationsmæssige eller civilsamfundsmæssige perspektiv. Hvordan holder vi liv i samtalen? Hvordan sørger vi for, at det ikke kun er de allerede frelste, der kommer på biblioteket, men at vi på den anden side set ikke gør alt, hvad vi kan for at fange dem, vi aldrig får til at komme der alligevel. Derfor synes jeg, at der er en meget træls diskussion, og det er det her med unge og gamle. Brugere og ikke brugere, højt uddannede, lavt uddannede. Jeg tror ikke, den løser problemet. Jeg tror, I er nødt til at tænke biblioteket, ligesom professionelle medier tænker deres publikum. De tænker i segmenter. De prøver at definere, hvem er det, vi kan få til at betale for vores produkt. For eksempel Dagbladet Politikken kunne ikke drømme om at appellere til folk, der stemmer på Dansk Folkeparti. Altså det ville være fuldstændig spildt ulejlighed.
de segmenterer derfor deres publikum og siger, at det er dem her, vi skal have fat i. Det er damer med blåt hår i den ene ende, og så er det de unge, der gerne vil være radikale her. Altså de har nogle, de så at sige deler verden ind i nogle meningsfyldte segmenter. Det mener jeg også, I er nødt til at gøre på bibliotekerne. Og ikke nødvendigvis på samme måde i Brørup, i Viby og på Nørrebro. De segmenter, som jeg kan se, som er forskningsmæssigt interessante for biblioteker at tage stilling til, det er virkelig en modsætning mellem de forandringsparate, dem der for eksempel er digitalt indfødte, og så de mere traditionalistiske, der måske nok har nogle kvaliteter, men de er ikke digitale. Til gengæld har de høj grad af tillid, og de har en anden ressource, de tilfører foreningsaktivitet, som jeg synes, vi mangler i den grad i lokalsamfundet. Og den anden modsætning mellem de mere fællesskabsorienterede, som egentlig gerne vil gøre noget sammen med andre, måske også vaske op bagefter, det findes, jeg kender nogen, og så de mere individualistiske, der siger, what's in it for me, hvad får jeg ud af det? De skriver alle sammen læserbreve, men de individualistiske har det jo med at starte med at sige, jeg er mange, der mener. Altså udgangspunktet er meget ofte jeg og mine problemer, altså særinteresserne, hvorimod de mere fællesskabsorienterede og traditionalistiske er bedre til i hvert fald at lade som om, de interesserer sig for fællesskabet. Det kan man så oversætte, og det er her, hvor det, I kan se, at jeg er en rigtig professor, så laver man et firfelt. Det gør jeres djøffere garanteret også derhjemme. Når de virkelig er i nød, så laver de et firfelt. Og I kan se, det er de samme ting, der bliver sagt her, bare på en lidt anden måde. Vi har de forandringsparate i toppen, de traditionalistiske i bunden. Vi har de de fællesskabsorienterede, de sidder herover. Og så har vi de mere individualistiske herover. I kan se, der er tyndt ved bordene, det er dem, der kommer for sent. Hvis vi så i det mønster, for ligesom at gøre det lidt konkret, indsætter en ganske almindelig dansk, eller i hvert fald en ganske almindelig vestlig familie, som nogle af jer måske kender fra fjernsynet, så vil vi få disse typer. Den første kan vi for nemheds skyld kalde for Lisa og Simpson til efternavn. Hun hører til de forandringsparate fællesskabsorienterede. Den gruppe er normalt relativt højt uddannet. De er flittige brugere af biblioteket, eller har i hvert fald været det. De er selvhjulpne, og det vil ofte være dem, der siger, vi kan sådan set sagtens klare os med selvbetjening, fordi vi kan selv gå ind på bibliotek.dk, og vi ordner simpelthen det, vi skal. De er en meget, meget, meget vigtig del af bibliotekets kunder, og de er også en ressource, fordi de er fællesskabsorienterede. Kan vi ikke bruge dem lidt mere aktivt, for eksempel til at hjælpe dem hernede, Homer Simpsons, som er det stik modsatte, de er meget traditionalistiske og meget individualistiske i deres holdning til det her. De kommer ikke på biblioteket af lyst, det gør Lisa, de kommer der af nød. Fordi hvor skal de ellers gå hen, når de ikke kan finde ud af at få deres selvangivelse sendt afsted, eller hvad det nu er, de kommer med. Det vil sige, her har vi en helt ny gruppe, som faktisk har et behov, men som ikke nødvendigvis er særlig biblioteksvante. Hvordan får vi dem integreret, så de ikke bare skal have ordnet noget på servicestationen, og så går de igen, men faktisk oplever det her rum som et sted, hvor det er rart at være. Og at de ikke oplever, fordi det er en af pointerne ved sådan en fremstilling som den her, Lisaerne og homerne skal helst ikke møde hinanden lige med det samme, fordi de har det med at komme lidt på kant, kan vi godt tillade sig at sige. Så der skal arbejdes lidt med, hvordan de ikke støder ind i hinanden, når de kommer ind og går ud af sammenhængen. Omvendt, hvis man i bibliotekssammenhæng kan få bragt Lisaerne og homerne tættere sammen, så har vi begyndelsen til en langt mere kvalificeret offentlig samtale i Danmark. Det tredje segment, det er barterne. Det er de rettighedsbevidste borgere. Dem, der går meget op i menneskerettigheder, især deres egne menneskerettigheder, og som er ekstremt orienteret på, what's in it for me. De kan det der med det digitale. Og de vil dybest set nok have den holdning, hvad skal vi med biblioteket? Kunne vi ikke bruge pengene til noget mere fornuftigt, for eksempel noget mere sport for mine poder? Det er også den gruppe, som vi læfler for i den offentlige debat. Det er dem, vi prøver at trække ind med events og med alt muligt gøjl og tant og fjas på gågaden. Nej, nu skal jeg nok lade være med at frække. Undskyld, det var ikke personligt ment. Det er den gruppe, som alle gerne vil i kontakt med,
og som er uden for pædagogisk rækkevidde for hovedpartens vedkommende. Og de klarer sig sgu egentlig meget godt. Altså, de har deres egne fællesskaber, de er på Twitter, de skal nok klare sig. Det er også dem, der holder op med at stemme, så de er ikke så afgørende for jer på længere sigt. Det, der interesserer dem, er nemlig den enkelt sag, som handler om deres lille grundstykke. De er meget aktive der, og der skal I nok høre fra dem. Men altså, det er ikke dem, der så at sige skal drive den offentlige samtale. Men vi bruger rigtig meget politisk krudt på den gruppe, som allerede så at sige har lænt sig tilbage og sige, what's in it for me? Og så er der dem, vi altid glemmer. Dem, der i virkeligheden holder civilsamfundet i gang i Danmark. Dem, der egentlig sikrer, at der er sammenhængskraft, også uden for bibliotekerne, det er margerne. Det er den tillidsbaserede borger. De findes også i enkelte mandlige udgaver. Det skal jeg også sige, det her det er ikke en kønsopdeling. Den er opdelt på værdier. Så der er altså både mandlige Lisa'er og også Marge, og der er også kvindelige homers, skal jeg sige. Jeg kender et par stykker. Margerne er helt, helt afgørende for sammenhængskraften i det danske samfund. Det er dem, der stemmer til valgene, men de følger egentlig ikke rigtig med. Det er også dem, der stemmer på borgmesteren. Ikke fordi de er enige med ham, men man ved, hvad man har, man ved ikke, hvad man får. Marterne er aktive i foreningerne, men de bliver ikke valgt til noget. Det er dem, der rydder op bagefter. Det er dem, der i virkeligheden holder sammen på Danmark. Og så kommer det spændende. Vi har stillet spørgsmål. Vi spørger ikke, er de en Lisa eller er de en Homer? Men vi stiller dem sådan en batteri af værdier. Og der viser det sig faktisk, at ca. 30% af danskerne identificerer sig med rollen som tillidsbaseret, men ikke særlig aktiv. Det er en gruppe, der er i tilbagegang, desværre. Det vil sige, det var tidligere, var det flere. Derimod er barterne, det er en gruppe, der er i galopperende vækst. De startede, da vi lavede undersøgelsen første gang, der var det under 20%. Nu er det 25-30%. Lidt afhængig af, hvordan vi spørger, der har den grundholdning, at jeg er egentlig ligeglad med fællesskabet, bare jeg ligesom kommer først i køen. Det rejser, vil jeg helst sige, nogle spørgsmål, som jeg godt vil runde af med, som jeg tror, jeg vil bede om at tage med hjem og vurdere i jeres forskellige kommuner. Nu vil jeg gå herop, så det bliver sådan lidt mere højstemt. Og nu går jeg så tilbage til min manuskript. Jeg tror, vi er nødt til, og det er ligesom konklusionen på det hele, vi er nødt til at lave en slags samtalestrategi for ikke kun biblioteket, men faktisk for det danske demokrati. Vi er nødt til at finde ud af, hvordan vi får bedre sammenhæng med det, vi gerne vil, og det, der rent faktisk foregår derude. Og vi er nødt til at gøre det på en sådan måde, at det ikke kun kommer til at handle om mig, og ikke kun kommer til at handle om det, medierne synes er relevant at diskutere politisk. Jeg mener ikke, vi skal vende tilbage til det gamle biblioteksprincip, der hedder stille, her læses. Det er ikke den form for samtalepolitik, jeg vil have. Vi skal tale med hinanden på en civiliseret måde. Altså ingen råben og skrigen og ingen mobiltelefoner, tak. Altså skabe et eller andet rum, der både fysisk, kulturelt og politisk signalerer, at her er højt til loftet, og her er alle argumenter for så vidt velkomne, men vi søger efter en eller anden form for forståelse, altså civiliseret, og vi tæver ikke hinanden, vi taler os til rette. For det andet, og det er også en del af samtalestrategien, så må vi finde ud af, hvad vi vil med bibliotekarerne. De skal jo ikke sætte bøger på plads, det har de forhåbentlig andre folk til. De skal søge information, ja, men de skal formodentlig også noget andet. De skal være inspiratorer, der får folk til at interessere sig for noget. De skal være dem, der notcher, som det hedder, det er et ord, I godt kan skrive ned på bloggen, notching. Det lille puff, som i virkeligheden skal gøre, at nogle af dem, der i dag ikke ser biblioteket som en ressource, alligevel synes, det er interessant. Og så skal bibliotekarerne vel også være en slags ordstyrer. De skal ikke bestemme, hvad man skal mene, for guds skyld. Men de skal lidt ligesom journalisterne have den rolle, der hedder, hvad er på dagsordenen i dag? Hvad diskuterer vi på biblioteket? Forestil jer, at man kom ind og sagde, i dag er temaet bum. Ligesom vi har det med de truede ord. Brug disse ord i løbet af ugen, så holder I dem i live. Og for det tredje, så skal samtalestrategien omfatte kulturpolitikken. Altså, vi er nødt til at give især de lokalt valgte mulighed for faktisk at sige, nej, det skal vi ikke lave. Ikke i vores kommune i hvert fald. Jamen, det er godt, hvad de laver i nabokommunen, men det gør vi altså ikke her. Vi har valgt at bruge ressourcerne på en anden måde, fordi her er samtalen noget andet. Her skal vi diskutere
nogle andre emner. Her er der nogle andre spørgsmål, der er brændende for os. Vi behøver ikke alle sammen forholde os til det, der bliver sagt i TV2 News. Det er ikke nødvendigt for os. En sådan strategi må selvfølgelig ikke bare blive en plan. Det er der masser af på biblioteksområdet. Hold kæft, hvor er jeg ikke god til at lave de her glittede papirsting, som ikke fører til noget som helst i praksis. Så en strategi for mig, det er ikke noget, der er skrevet ned på papiret. Det er noget, der så at sige skal vise vej. Min egen yndlingsdefinition har jeg faktisk læst på biblioteket i en lille bog, der hedder Vom Kriege. Jeg har læst den på dansk, jeg har snydt. Af Clausewitz, der siger, enhver general må have en strategi, og enhver general må vide, at enhver strategi bryder sammen, om ikke fører sig i felten. Og det, han mener med det, det er selvfølgelig, hvis man ikke er velforberedt, hvis man ikke ved, hvad man går ind til, så kan man ikke vinde, hverken politisk eller i krige. Vi er nødt til at vide, hvad vi er med biblioteket. Vi er nødt til at fortælle os hinanden, hvad det ikke skal bruges til. Og i det korte af det lange er, vi er nødt til at åbne det her rum for offentlig samtale, for ellers falder vores samfund fra hinanden. Tak skal I have.